grunden af, at vi har travlt, og folk de kører stadigvæk i grøften og sidder fast, og vi har mange fra i går, at vi skal ud til. Og jamen altså, også bilen ude af græsset, vi har kørt cirka lige omkring 110 ture sidste døgn med fritrækning og starthjælp og opbuksering. Altså, der er rimelig stille lige nu, selvom min telefon ringer. Så nej, vi holder os og stimegarantier lige nu. Jamen altså, vi kører alle de mand på, vi overhovedet kan. Vi kører 7 mand ud til daglig her, hvor vi bare kører 4 biler. Og det er jo alt, hvad der kan trække fri. Vi har rimelig mange køretøjer, der kan trække fri. To unimokker og bilen i baggrunden. Små firetrækker. Så I er godt rundt? Det er meget godt. Det er jo sådan, at jeg har siddet her og drukket en kan kaffe i 2,5 timer. Og nu håber jeg så, at jeg kan komme lidt videre. Ja, som du kan se, de er jo ikke lige godt ryddet alle steder. Alt hvad det her markvej og sådan noget, det har vi glemt alt om. Fordi sætter jeg så bare fast igen. Det gør ikke hjemme noget. Ah, der er heldigvis varme i bilen. Så. En termokande med kaffe, så går det jo. Men det er da ikke sjovt. Min opgave herude, det er så at få den skraldebil der op af grøften. Og den bliver der nok mange af i dag. Hvordan er situationen herude omkring? Jamen altså, den er både godt og skidt, ikke også? Altså, hold til de store veje, og de små giver stadigvæk dårlige. Okay. Har du mange af sådan nogle opgaver her? Ja, vi har kørt hele aften og morgenen og det hele, så ja. Det er tæt på, ja. Og det er nok ikke den eneste, vi får i dag, den her. De store opgaver, altså de tager længere tid også, men vi har ikke rigtig skulle give op på noget endnu. Det har vi. Og du skal videre til den næste? Jeg skal videre til Daggård nu, ja.